Velkommen til Vojens Svømmehal. Du har følgende muligheder. Tryk 10 for halvinspektøren. Tryk 1. Jens Christian, Vojens Svømmehal. Ja, goddag. Mit navn er Claus Gøtter Kelsen. Jeg ringer fra Miljøministeriet. Goddag. Goddag. Jeg sidder her og arbejder på noget, som handler om jeres område, altså inden for svømmeområdet og offentlig svømmebad. Tænker du på det der med det bunden klor? Ja, det er en af tingene, men de vil køre den endnu længere. Okay. Jeg har lige nogle spørgsmål, så må du sige, hvordan du reagerer på det. Ja. Svampe til gæsterne, hvilke typer bruger I der? Vi har ingen svampe. I har ingen svampe? Nej. Er det acceptabelt? Altså, de vasker sig med hånden jo, ikke? Ja. Vi går meget op i, at folk får sig vasket inden i hvert fald. Hvordan kontrollerer I det? Ved at have en person ude i omklædningsrummet. Okay. Dog ikke hele tiden skal siges, men jeg kan sagtens godt følge dig i det der med, at man bruger en svamp, og så at man får skravet en masse fedt af kroppen og sådan noget. Lige præcis. Ja. Hvordan vil I reagere på, hvis der kom et krav om, at der skulle, at det skulle være natursvampe? Det synes jeg bare vil være fint nok. Okay. Så er der kryds der. Økologisk sæbe? Det har vi ikke. Men I vil ikke have noget imod at skifte til Nej. Det? Nej. Godt. Ja. Hilser du på kunderne, når de kommer? Ja. Dem alle sammen? Det kan jeg jo ikke. Nej. Men altså, alle dem, jeg ser, ja. Siger du noget til dem i den forbindelse omkring, at de skal vaske sig ordentligt? Altså, hvis for eksempel vi har en stor gruppe inde, at der kommer en stor gruppe til vores billetsystem, så siger vi det hver gang. Okay. Hvis folk ringer hen og vil lege i svømmehallen, sender vi hygiejne- og ordensregler med ud sammen med kontrakten. Siger I noget i den forbindelse om, at de ikke må tisse i vandet? Vi siger nok ikke direkte, men indirekte. Altså, vi husker, at de skal toiletbesøg og få sig vasket ordentligt uden badetøj og sørge for at få sæben skyllet af. Ja. Fordi det, som der blev decideret talt om, det var, at der skulle stå en og give hver enkelt hånden, når de kommer ind på jeres område, og sige velkommen til, husk nu at vaske ordentligt, og husk, du ikke må tisse i vandet. Det gør vi ikke direkte, nej. Nej, men I skal nok være forberedt på, at der kommer et krav om, at I skal gøre det. At vi skal byde alle velkommen og sige det? Ja. Og give dem hånden, så de ligesom føler, at de mener det altså alvorligt. Ja. Men jeg kan sige dig, hvordan det hænger sammen. Det er selvfølgelig ikke noget, du skal sige ude i byen, men det var Svend selv, der bragte det på banen, at han havde været i svømmehal med Paul, og så havde Paul sagt, jamen, jeg gør det sgu bare her. Okay. Og det, han var helt ved at gå ud af sit gode skin, Svend. Ja. Og sagde, vi skal have strammet op på det her, vi skal have strammet op på det her. Han gik og sagde det en hel formiddag. Ja. Jamen altså, jeg kan sagtens følge det, men man skal også passe på, at det ikke går gevind, fordi altså, som du nok også ved, så er det jo ikke sket nogen ulykker endnu med hensyn til bakterier og sådan noget i svømmen. Det er jo ikke det, folk direkte er døde af, hvis det er, eller blev rigtig utilpas. Altså, hvis du ser antal gæster i de danske svømmehaller, og så de promilleprocent, der måske bliver dårlige i, det er jo nul og niks, jo. Men selvfølgelig skal man være opmærksom på det. Ja. Yeah. Heller være på den sikre side. Ja. Og så en anden ting, som den er rimelig sikker, den går igennem, at det er, at hver gang, at en gæst er færdig og har fået tøjet på at komme ud, så skal I byde dem et glas hyldebærsaft. Hvorfor siger du det? Fordi det er sundt og godt for sjælen. Okay, har du taget test på mig? Hvordan kunne du da tro, jeg kunne finde på det? Det ved jeg heller ikke. Mit navn, det er Claus Køter Kelsen. Ja. Det er helt sikkert, det er, for eksempel, så har jeg for eksempel lige snakket med Preben Bæk. Preben Bæk? Ja. Han har ikke noget med svømmehaller at gøre. Nej, det har han ikke. Han er bare en af dine gode venner. Hvor kender du ham fra? Han har sendt en e-mail til mig, om jeg skulle ringe til dig. Mit navn er Palle Bo. Okay.